Min lille hundevalg Bølle med på egen film. Husk at like alle mine film på YouTube med min lille søde hundevalg Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Jeg går hen og fanger ham. Nej, hele æren. Ej, så tål.
Sådan der. Kan vi lige sådan der.